Hvad så? God morgen derude. Alle sammen, alle de små pipanser. Jeg er på vej over for at hente Freja, og så... Ja, så ved jeg sgu ikke, hvad vi skal have mere i dag. Jeg kan ikke sidde inden for hele dagen i hvert fald. Men jeg ser vi på. Jeg skal i hvert fald lige hjem og lige få redigeret vlog, der skal op i dag. Så ja... Det skal vi i hvert fald, men det tænker jeg, at kunne få gjort, når hun sover til middag. Hvis hun gider det, den lille skide. Men ja, nu ser vi på det. Nu er jeg i hvert fald over på vej over for at hente hende. Nu er... Hvad gør du til? Nu har vi hentet hit den seje, og så skal vi lige op og handle noget til madpakken til vuggestuen. Så ja, det skal vi lige op og handle og sådan noget, og så skal vi bare hjemad sove til middag, få redigeret vlog. Og så tror jeg, vi skal ud og lege eller alt andet, det finder vi ud af. Så er vi fremme. Kom hjem. Kæft, min næste gløb. Freja, du vejer. Og vi er kommet hjem. Nu skal en lille lande, skal jo lige sove til middag. Lille pigen her, og så skal jeg lige få redigeret det. Hvad hedder det? Jeg fandt ud af, at efter jeg var nede at handle, eller jeg bare lige glemte det. Da jeg nede at handle til madpakker, der havde jeg glemt, at vi skal selvfølgelig have noget aftensmad i dag. Så vi er på vej ned til kiosken for lige at... og købe aftensmad. Jeg ved ikke, om det bliver det. Må lige se på, når vi kommer derned. Freja, det er ikke vores have, det der, du. Vi har åbenbart bare lige valgt at gå en omvej. Ja. En eller anden mærkelig grund. Freja, hvorfor vi valgte at gå den her vej her? Hva? Ja, lad os komme afsted. Follow your father. Så er vi endelig hjemme. Det var et halv helvede, fordi Freja ikke ville gå. Hun ville sagtens gå derover, men hjem igen, det gad hun ikke. Så der er nødt til at bære hende noget op, gå tilbage, tage tingene, poserne, det, gå op til hende med det, bære hende noget vejen igen, tage poserne og gå og blive ved sådan der, fordi jeg kunne ikke bære hende og poserne på samme tid. Og det eneste, hun gad at bære, det var kartoffelmosen. Høj. Freja, kom, vi skal have scoregrød. Kom. Kom, skat. Nu er vi lige i bad. Vi er lige for aftensbad. Og nu er vi i bad, ikke godt, Freja? Ja. Og en har lige valgt at spille alle sit juice ud over sig selv. Ja, det var dig. Det var ikke mig. Så nu er vi i bad, og jeg har taget trøjen af, fordi hun godt kan lide at plaske med det vand der, så jeg ender med at blive helt våd. Så ja, vi er i bad nu. Lige nu der sidder vi og ser tegnefilm, inden Freja hun skal sove. Så ja, det er dig, jeg snakker om, skat. Jeg ligger og putter, ikke? Og så får vi lidt rosiner. Selvom det er ikke godt, men lige lidt til tegnefilm. Så nu skal vi bare sidde her og hygge os, indtil vi går kolde. Ja. Freja sover, og jeg har lige smurt hendes madpakke til i morgen. Så ja, nu vil jeg lige tage halvt opvasken her, det er noget værd at rode. Og så, ja, så ved jeg ikke, så tror jeg sgu også, jeg skal tage i seng. Så skal jeg for lige tage opvasken og... Jeg fandt lige inde på mit gamle værelse, der fandt jeg ud af, det her er mit gamle kamera. Der fandt jeg ud af, at jeg havde sådan en omformer til de her kameraer her. Og det anede jeg ikke, jeg gjorde ikke. Så jeg har sådan et gammelt objektiv på her, på det gamle kamera, jeg har her. Det tror jeg vil lege lidt med. Så ikke i dag, det bliver ikke i dag, jeg går det bliver i seng nu. Jeg håber, jeg er nødt til at se med. Tak fordi I så med. Vi ses i morgen. Skal jeg rimelig tidligt op. Så medmindre hun vækker mig, så bliver det også tidligt jo. Men så skal jeg ikke op, så bliver jeg vækket. Men må vi se.
Vi ses i morgen i hvert fald. Tak fordi I så med. Hej.